Så er vi klar til at overrække sølvmedaljerne i årets Gribskov Kommune Cup 2014 her i den her række. Og det blev Gilleleje. Stor hånd til Gilleleje. Tak for en flot indsats. Og I får sølvmedaljer skænket af Sankt Helene Center i Tisvilde. Og mens mig er i gang med at overrække sølvmedaljer, så bliver der jo også nogle af jer, kan se, der bliver givet kuverter til nogle af holdene. Det er faktisk alle holdene. Der er en kuvert, hvor FC Nordsjælland inviterer os ind i Farum Park og skal se en kamp her i løbet af foråret. Stort tak til FC Nordsjælland for deres støtte her. Og husk at bruge den. Lejen stor hånd, tillykke med sølvmedaljerne. Og efter en hård og mange kampe, 6 kampe til hver hold her, har vi fundet en kommunemester. Vinderen af Gribskov Kommune Cup 2014 her i Puslingedrenge 11. 2005. Leo Helsinge. Stort tillykke til Helsinge. Godt indsats, drenge. Og der er velfortjente guldmedaljer skænket af Rema 1000 i Vejby. Og om lidt får I også en pokal, en vandrepokal skænket af Gribskov Kommune, som I kan lade vandre imellem jer. Så kommer jeg da i hvert fald op på knæ. Når vi er færdige med præmieoverrækkelsen, så skal vi i gang med den næste række. Det er minifutdrenge yngste 2004. Den skulle programmæssigt starte 13.52. Det ser rigtig lovende ud. Og det er årgang 2004, som sagt. Der skal Helsinge spille mod Gilleleje i den første kamp. Så skal vi lige have pokalen over hovedet og over mod tilskuerne på begge sider. Stort tillykke og give en kæmpe hånd. Rigtig tak. Og I skal huske, at der er altså også tilskuere over på den anden side. Vi skal også lige vise den vej over der. Pokalen skal også lige op derovre for. Hovedet den anden vej, den vej over. Prøv at se, hvor mange der er derovre. Og så er den der super.